Fiber to the Office er typisk op til 70% billigere at etablere i forhold til kobber. Desuden optager fiberkabler mindre plads i føringsvejene, og du reducerer mængden af kabler til et minimum og mindsker dermed behovet for synlige kabelkanaler. Og med mindre kabelmængder er det let at etablere Fiber to the Office uden gennemgribende ændringer i bygningen, og det er en stor fordel i både nye, eksisterende og især fredede bygninger. Tilmed kan fiber transmittere data over meget lange afstande uden forstærkning, så behøver du ikke krydsfelter og kan nøjes med væsentligt mindre teknikrum end ellers. Og det giver plads, du kan udnytte til andre formål. Og med mindre teknikrum og ingen krydsfelter, reducerer du samtidig omkostningerne til drift og vedligehold. Udvides dit kapacitetsbehov, kan Fiber to the Office etableres ved siden af dit eksisterende netværk, mens du arbejder videre. Og fra første dag er dit netværk optimeret til fremtidens datastrøm, og du kan ligeledes udbygge uden begrænsning. Fiber er immuns over for elektromagnetisk støj, så glem alt om kobbers behov for respektafstande. Med Fiber to the Office er dit netværk tilmed beskyttet mod uønsket indtrængen. Så kort sagt er Fiber to the Office dit ultimativt bedste netværk og det eneste, der kan dække fremtidens behov. Så forbered dig allerede i dag og få din Fiber to the Office-løsning. Kontakt os, så du er klar til fremtiden. Make room for the future.